for længe til Kim brød sig op. Du siger bare, når du kigger med den. Goddag! Hej. Hej. Goddag. Hold kæft, hvor er det mærkeligt! Er der ikke flot i min havestue? Hej med det! Nej, jeg vil bare helt overrasket. Ville betrygget være her. Jeg havde ikke regnet med det. Anede ikke, jeg må sige hej til alle. Kom så lige til. Nej. Hans Mørke? Det var så underligt. Der er masser af løgnhalse her imellem mig. Hvad du laver om lørdagen med din mor i byen? Jeg så linsen var bare lige ned i tryllebrønden her. Hey, der er bare en sluddervogn i bilen. Er det rigtigt? Det glæder mig til at høre mere om. Det er sang, ikke? Nej, det er ikke. Nej, det er du også med? Hvad skal det for noget? Jeg var også. Jeg ligger koldt hernede. Har du en god biltur? Dejlig biltur. Overhovedet ikke. Skål!